I'm the producer. I find the story, I put the team together, I write and cut the piece. I work at 60 Minutes. And what's that like? Velkommen i kassen med David Bjerre, så har vi fat i det sandfærdige drama Truth fra 2015. Now the record shows that he does really well here. High marks at every rating period until the spring of 1972 when he is suspended in writing for missing a routine physical. How does someone go from being a top-notch pilot to not even taking a physical? Well, not only that, but he requests and he is granted a reassignment to Alabama where he helps a friend on a Senate campaign. Wait, so he disobeys an order and then they let him transfer? He gets better. From May 1972 to May 1973, the record shows there are no points registered on Bush's record. Points. They're like hours on a time card in the guard. What it basically means is that Bush never even showed up. The Alabama commander, he has no recollection of him. No eyewitness can place him on that base, and there is no paperwork to prove that he was ever there. So you're telling me that the President of the United States may have gone AWOL from the military for over a year? We have no proof of that. Historier om journalister er fascinerende. Det synes jeg i hvert fald. Vi har allerede snakket om en af dem her i kassen i Live from Baghdad, og der er jo klassikere inden for genren, som All the President's Men og The Insider og Broadcast News og sådan noget af den stil der. Jeg er også fascineret personligt af den moderne sådan, nyhedsdækning. Altså den nyhedsdækning, der på ingen måde har været tjent med teknologiske fremskridt, hvor gamle sådan hæderkronede institutioner nu bare er en skygge af sig selv, og hvor den klassiske sådan graverjournalistik, den står for skud, og den måske forsvinder ud i ingenting. Og det skal nok ende med at blive meget værre i løbet af de kommende år. Jeg elsker også at se Presselogen for eksempel hver søndag på TV2 News, hvor chefredaktørernes desperation og hykleri står til fuld skue, og det er fascinerende, synes jeg. De står sådan på hovedet for at finde på undskyldninger for deres egen tjusk i historie og sådan noget. Og det er som regel det er, når folk har problemer i Presselogen. Det er ikke onde intentioner eller korruption eller bevidst manipulation. Det er ofte, når en eller anden sag går i kage for en avis eller en tv-station, så er det ofte ren og skær tjusk, simpelthen, der ligger bag. Og derfor er det fedt med sådan en film som Truth her, fordi den kombinerer ligesom alle de føromtalte elementer, altså journalisterne og gravearbejdet og jagten på sandheden og problemerne i det moderne nyhedslandskab og det, der sker, hvis man ikke er grundig nok. Og så film ovenkøbet baseret på en sand historie, og hvor sand historien er, det kan man altid diskutere i sådan nogle sammenhæng her, og specielt fordi, at sandheden i sagens natur i Truth er meget vigtig, og det er ligesom en del af fokus for emnet, eller en del af fokus for historien her. Det er, hvad er sandheden helt præcis, og er sandheden ligegyldig i nogle sammenhæng? Men lad os lige tage historien først her, hvad den egentlig handler om. Truth, den udspiller sig i 2004. Det var dengang, amerikanerne var på nippet til at genvælge jubelnaren George W. Bush til præsident. Og vi følger Mary Mapes, der er producer på 60 Minutes TV-programmet. Jeg tror, de kalder det 60 Minutes 2. Jeg kan ikke huske, hvad forskellen på 1 og 2 er. Det er også lige meget. Det er et højt respekteret program under alle omstændigheder, og hun er en højt respekteret kvinde inden for sit felt, og hun arbejder sammen med den lige så højt respekterede nyhedsoplæser og journalist Dan Rather, som ligesom er ansigtet på hendes rapportage, altså det er ham, der sidder og interviewer folk i de her 60 Minutes-klip. De har netop afsluttet en historie om mishandlingen af krigsfanger i Abu Ghraib, men så havde de skulle overveje, hvad skal den næste sag være? Jamen, det kunne for eksempel være noget med Bush.
som jo netop står til genvalg. Der går rygter om, at han under sin militærtjeneste ikke har opført sig helt så eksemplarisk, som en commander-in-chief måske bør gøre. Måske snød han sig uden om Vietnam, måske snød han sig ude om at komme... leverer sådan nogle alvorlige, god indsats inden for militæret på noget plan, og detaljerne omkring den sag er som sådan ikke super vigtige her i den her sammenhæng, fordi det er ligesom journalisterne, vi følger her, det er ikke sådan sagen, der er fokus. Men teamet begynder at grave i den her sag omkring Bush og hans militære karriere der, og de får fat i undervejs i nogle temmelig afslørende dokumenter, eller rettere kopier af nogle temmelig afslørende dokumenter, sådan en intern kommunikation fra militæret, der bekræfter deres mistanker om, at Bush han har noget at skjule. Men er de papirer ægte? Det er ligesom det springende punkt, og Mary Mapes hun vælger at tro på dem, og de kører simpelthen med indslaget, og så sidder Dan Rather der i spidsen for historien og fortæller alvorligt om, hvordan den amerikanske præsident måske har fusket med sin militærtjeneste. Det var en alvorlig anklage, må man sige, og specielt i et valgår. Og alle journalisterne her smiler og klapper og er glade for det, de har gjort. Det er super duper, indslaget kører over skærmen, der er fest og farver og det hele. De glæder sig alle sammen, og den glæde, den varer lige præcis til næste morgen, så bryder helvede løs. Blogger er nemlig begyndt at kigge nærmere på, på de dokumenter, som blev fremlagt i indslaget, og det påstås, at de er forfalskede. Der bliver sat spørgsmålstegn ved dokumenterne, ved kilderne og ved hele 60 Minutes-programmet som sådan, og sagen eksploderer ganske enkelt. Der er ikke rigtig nogen, der gider at fokusere på, om indslaget er korrekt, fordi det er meget sjovere at hive det her respekterede nyhedsprogram ned med nakken. Så Mary Mapes og Dan Rather og deres team må starte en desperat kamp for at redde deres gode navn og rygte og rense sig selv. Men altså, de er havnet midt i en vipserede, der er ingen vej udenom. Altså, præsidenten er til genvalg, mediekoncernen, der ejer 60 Minutes og CBS, har interesser, der skal beskyttes. Og selvom det hele som sådan handler om at finde sandheden, så er der ikke rigtig nogen folk, der er interesseret i det. Men der er overraskende mange folk, der har travlt med alt muligt andet. The military records of the two men running for president have become part of the political arsenal in this campaign, a tool for building up or blowing up each candidate's credibility as America's next commander-in-chief. While Senator Kerry has been targeted for what he did in combat in Vietnam, President Bush has been criticized for avoiding Vietnam by landing a much sought-after spot in the Texas Air National Guard. And then, apparently, failing to meet some of his obligations in the Guard. Did then Lieutenant Bush fulfill all his military commitments? And just how did he land that coveted slot in the Guard in the first place? Tonight, we have new documents and new information on the President's military service. And the first ever interview with a man who says he pulled the strings to get young George W. Bush into the Texas Air National Guard. Truth er instrueret af James Vanderbilt, det er hans instruktørdebut, men han har skrevet manuskripter til ting som The Rundown, Zodiac og The Amazing Spider-Man. En lidt tvivlsom manuskarriere, vil jeg nok våge påstå. Det er Kate Blanchett, der spiller Mary Mapes, og hun er fantastisk. Det er Robert Redford, der er Dan Rather. Så har vi som deres team Topher Grace, som en sådan lidt hippie-agtig researcher. Dennis Quaid, som en respekteret lieutenant colonel, som har erfaring inden for militæret, og derved kan vurdere nogle af de her papirer. Og Elizabeth Moss, som spiller Lucy, der er også en af deres researcher. Så har vi folk som Bruce Greenwood med som chefen for CBS' nyhedsafdeling, tror jeg det er. Stacey Keach er et af deres vidner, og Dermot Mulroney er en af de advokater, de går op imod. Så masser af gode folk med på rollelisten. Truth her fik dog, da den havde premiere i amerikanske biografer, en rimelig hård medfart, synes jeg. Og det er faktisk ganske uretfærdigt, for det er en fremragende film. Den har nogle skønhedsfejl, og mere herom senere. Men en af de ting, som folk påpegede undervejs, og det synes jeg et eller andet sted måske er fair nok, det er, at
at folk i USA kender Dan Rather ret godt. Han har siddet i nogle af 20-30 år, eller hvor meget det var, og fortalt folk om nyheden på tv-skærmen. De ved, hvordan han ser ud. Så pludselig får man en legende, altså Robert Redford, til at spille en anden legende, altså Dan Rather. Og vi kender dem begge to så godt, at det kan virke lidt underligt. Det er ikke et problem for mig, fordi jeg har ikke noget forhold til Dan Rather som sådan. Men jeg kunne godt forestille, at hvis man havde det, så ville det måske være lidt underligt. Alright, fair nok. Filmen fik ellers kritik for at være lidt selvfed, er det ordet, sådan lidt samtidig være sådan lidt blåøjet i sin tro på kampen for sandheden og journalistiske principper og alt det her. Og når man hører det, så skulle man tro, at filmen var sådan en lang række af taler om fine store principper for de her tabre journalister. Men det viser sig, at det slet ikke den type film, Truth er. Den er slet ikke spurgt tung, for eksempel. Den er faktisk enormt let til bens. Når først den nye sag er fundet, så går det hurtigt. Altså, så skal Mary samle sit team, efterforskningsteamet der, og de bliver nærmest præsenteret, som om de var sådan et superhelte team, hvor man ser dem sådan i deres situationer. Vi ser hende, Lucy, researcher, undervisningsklasse journalister, og vi ser Lieutenant Colonel der, han står til sådan en militærparade, eller sådan et eller andet halløj. Så det er nærmest sådan, at man ser dem i hverdag, i deres forskellige situationer, og det fungerer meget, meget godt. Og så, når filmen kommer i gang, så den fremstår faktisk som sådan en god røverhistorie. Stilen er let, og der er sådan lidt glimt i øjet. Hvor er Dan? Vi skal bruge Dan lige nu, altså Dan Rather. Så kigger det på tv'et, så står han midt i en eller anden storm, fordi det er altså der, han er blevet sendt hen den dag. Han står og prøver at holde sig oprejst, mens en orkan raser, fordi at, ja, han har sgu altså lave det er den opgave, han fik den dag, da han ikke lige arbejder på det her 60 Minutes-indslag. Filmen er også hurtigt, altså Truth her, er også hurtigt klippet, og det er sådan, når man telefonopkald kommer, og når noget er blevet bekræftet, og et navn bliver streget ud på et whiteboard, dum, hurtigt videre, og jeg elsker dynamikken i den der efterforskningsdel i starten af filmen, og det overrasker mig lidt, også fordi jeg havde hørt den kritik af filmen, at den rent faktisk var så let, og jeg ved ikke, om man kalder det elegant, men det var i hvert fald let i starten der. Stilen er meget mere som en film som The Paper, eller måske de lette og humoristiske dele af Broadcast News, mere end sådan en tung og dyster, dramatisk film som The Insider eller All the President's Men. Skæg og blade er fint nok, men stille og roligt, så begynder de journalistiske problemer jo naturligvis at snige sig ind i historien. Og så bliver det hele knap så sjovt. Det er ligesom om, at de ved, at de har en god sag, de her journalister, og de, spørgsmålet er, om de kan få verificeret de her dokumenter. Det er ligesom det, der er det springende punkt. Og spørgsmålet er, i hvor høj grad skal de verificeres? Skal man være 80% sikker, eller 99% sikker? Og så kommer der også et tidspres ind i situationen her. Hvornår skal det der indslag sendes? Jamen pludselig er der kun en timeslot om 5 dage. Så om 5 dage skal de pludselig have det her indslag klar. Ikke at det er nogen undskyldning for at lave tjusk, men det er en forklaring på, hvorfor det pludselig begynder at gå galt for dem. Og så bliver indslaget naturligvis vist i tv, og så pludselig gør det op for dem, at de har begået en mega brøler, en katastrofal brøler, måske i hvert fald. Og så er det, at humoren næsten bliver lagt væk i historien, og så er det, at vi begynder at tage fat på de her store, tunge temaer. Det er også lidt her, at filmen begynder at have nogle problemer, hvis jeg skal være helt ærlig. Den er filmen måske lidt for villig til at ignorere tjusk og fokusere på journalisternes heltegerninger. Den har lidt sådan den der indstilling der, okay, det kan godt være, at vi ikke var helt grundige, men vi havde jo ret i det, vi sagde, og det er måske nok rigtigt nok, men det går ikke så godt sammen med det der, den der blåøjet attitude med journalister, der kæmper for sandheden, som film også kaster sig ud i. Ja, man kæmper for sandheden, men man skulle også have lavet sin research lidt ordentligt, ikke? Og så et andet problem i filmen er, at den, hvis vi skulle være i tvivl om noget som helst i historien, så skal musikken sørme nok sørge for at understrege pointerne her undervejs. Altså man kunne, jeg vil faktisk mistænke, at bare et nyt score til filmen vil løse problemerne for mange folk,
når de ser den. Det er meget, meget rørstrømsk og storslået, vigtig musik nogle gange, og nogle gange er det også bare for spot on. Altså for eksempel, eller for ikke spot on, det er sådan ligesom for, pointen bliver skåret for tykt ud, takket være musikken. Altså der er en scene, hvor Mary hun sidder og læser nogle virkelig, virkelig grumme, hadske kommentarer på internettet, der chokerer hende lidt. Fordi vi er stadigvæk i de tidlige dage med blogge og comments og alt det her. Og musikken, der akkompagnerer den scene, lyder som om det passer til en anden film, hvor vi følger en politimand, der efterforsker et mord sammen med sin makker, og netop har opdaget, at makkeren har været morderen hele tiden. Sådan, da-da-da-da-da-da-da. Okay, altså, okay, roligt. Det var bare en internetkommentar, hun læste. Ikke? Altså, kan vi lige prøve sådan at skrue lidt ned for det der? Men hermed ikke sagt, at filmen ikke alligevel slipper afsted med nogle af de der journalistiske momenter, som kræver den store musik. For det gør den rent faktisk. Det er det, der er lidt problemet. Den slipper rent faktisk sted med nogle af de der fine taler med storslået musik i baggrunden. Altså der er for eksempel en scene, nu ved jeg ikke, kan jeg ikke lige huske, om der rent faktisk er musik der, men der er en scene, hvor Topher Grace, han stiller sig op og leverer en fantastisk tale, der bare sviner hele nyhedsstanden til, og der er Cate Blanchett's konfrontation med det panel, der ligesom skal undersøge sagen. Hendes konfrontation med det til sidst i filmen er også dynamite, simpelthen. Det er fantastisk. Så, og det er jo et, hvis vi lige skal indskyde bemærkninger, det er jo et Cate Blanchett film det her. Hun er front and center, og hun er fantastisk. Lidt på samme måde som The Insider er Al Pacinos film. Helten er produceren, det er ikke the on-air talent, som man siger. Altså i The Insider var det Christopher Plummer, der ligesom var det gamle senile fjols, der ikke helt vidste, hvad der foregik. Ej, nu overdriver jeg tykt, men forstår mig ret. Og lidt det samme gælder Robert Redford's Dan Rather her. Han er ligesom ham, der ligesom følger med, fordi hans producer har jo styr på sagen, så behøver han ikke at gøre mere ved det. Han fremstår som sådan lidt naiv undervejs. God gammel gut, der har hjertet det rigtige sted, men måske ikke hovedet det helt rigtige sted. Så det er Cate Blanchett, det ligesom helt står og falder på, for det er hendes karakter, Mary Mapes, der ligesom kommer hårdest ud for den hårdeste kritik, fordi det er hende, der sørger for researchen, det er hende, der burde have det hele i orden. Jeg kan ikke lade være med at sammenligne den her film, altså Truth, med All the President's Men. Begge film handler om et hold af journalister, der løber ind i nogenlunde de samme problemer undervejs, og de løser dem på radikalt forskellige måder, lad mig bare sige det på den måde, og med meget forskellige udfald. Og naturligvis kan Truth ikke helt måle som den ikoniske film, som All the President's Men er. Men jeg synes ikke, den er så langt fra, som man skulle tro, hvis man bare læser anmeldelser. Jeg synes, den klarer det bedre, end som så. Truth gør ganske rigtigt et par ting forkert. Men den gør altså også rigtig mange ting rigtigt. Jeg synes, det er en interessant historie, og den er energisk fortalt. Den bliver meget sentimental til sidst. Det er lidt synd, men det ødelægger ikke som sådan budskabet i filmen, og jeg kan sagtens tilgive den de her små fejltrin, specielt i forbindelse med musikken. Fordi jeg synes filmen, under andre omstændigheder, selvom den har sin fejl, er et interessant indblik i den moderne journalistiske slagmark, om jeg så må sige, hvor seertal og reklamepenge er vigtigere end god journalistik. Vi er jo i en tid, hvor ingen gider betale for god journalistik mere, og det er blevet værre i de 10 år efter begivenhederne i filmen, og det bliver endnu værre i fremtiden, uden tvivl. Så jeg synes, man også kan se Truth som sådan en deprimerende kommentar til den afgrund, vi er på vej hen mod i nyhedsbilledet, og den er ikke perfekt, som allerede nævnt, men jeg synes, det fokus, den kaster på problemet omkring nyhedsdækning og mediebilledet nu om dagen, det er lige præcis det, som vi har brug for. Truth er ude på amerikansk DVD og Blu-ray, der er featuretter på Q&A's kommentarspor med instruktøren og deleted scenes og lidt andet guf.
Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder fra filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende en besked til undertegnet. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.